Jamen, god middag, god formiddag, god... Hvad kalder man det her? Er lige stået op? Så der bliver drukket morgenmad hernede. Der bliver drukket morgenmad andre steder, og der sidder tre lystige kvinder dernede og bare venter på, at de bliver puttet op til morgenmad. Drenge, hvad siger I? Er I lidt friske? Ah, men okay. Rigtig hjertelig velkommen til det her dejlige nye tiltag, som er fjernsynsscenen, eller hvad man kalder det. Og jeg tror, hvis man kigger, så ligner det lidt et fjernsyn, og der er ikke mulighed for at stille på kanalerne. Det skal jeg beklage. Der findes ikke nogen moderne apps, så vi så fremdeles kan fjernstyre, hvad der skal ske heroppe. Det kommer til at ske lige præcis, ligesom det sker lige for øjnene. Og de her kameraer, de er kun for smarthedens skyld, for at vise, at Skanderborg stadigvæk er lidt mere på moden, selvom vi er i flotens hjemstad. Mine damer og herrer, jeg skal også ved samme lejlighed byde velkommen til to mennesker, som jeg kommer til at hygge mig sammen med. Gevalgte på mange forskellige måder, også måder, I ikke får at se på skærmen her i løbet af de næste par dage hen over Skanderborg. Hr. Holm. Ja, dog. Velkommen til. Tak skal du have, Simon. Hr. Bits. Ja, tak. Hr. Bits. Du er så pæn. Det er fru Bits. Ja, det er fru Bits. Og I er jo, hvad kan man sige, en eller anden form for ægtepar. Ja, krukken og dukken. Det er mig, der er manden. Yes. Sokken og gokken. Eller, det er jer, der har lavet det fantastiske familietilsag. Knip og høvle, hvor man kan komme ud, og så kan man knippe alt det, man lyst til, så høvle bagefter ude i starten. Og det er mig, der høvler, fordi det er mig, der har det største over om. Det er rigtig dejligt. Og vi skal jo i dag snakke om noget, som måske, jeg siger ikke, at det kan forekomme hos alle her på festen. Jeg siger bare, at der er en mulighed for, at man måske på et eller andet tidspunkt rammer ind i tømmermænd. Det er ikke utænkeligt. Og der er selvfølgelig en måde, hvor man kan bearbejde tømmermændene på, når de nu engang er der. Og så er der selvfølgelig også en måde, hvor man kan forebygge det på. På den måde, at hvad kan vi gøre, hvad kan vi hælde i vores hoved, ud over dejlige alkohol og andre ting, så vi mindsker effekten af det alkohol, vi drikker. Forebyggelse af tømmermænd, og det skal vi til dels af gang i her. Ja, tak. Og bitch, ja, det, du har hældt noget op i en... jeg er ikke rigtig sikker på, hvad det er, men har dufter af lakrids? Det er lakrids, jeg har hældt op i mælk, og det er fordi den sikre måde at undgå tømmermænd, det er ved at lade være med at drikke. Så derfor laver jeg en lakridsmælk. Nu må du så stoppe mig, hvis jeg tager helt fejl. Jeg har hørt, at den bedste måde at behandle tømmermænd på, det er at drikke videre. Det er selvfølgelig... Der får du mig lidt. Det er også rigtigt. Så der er så to måder nu. Men hvis man har fundet Jesus i et ukristeligt sted ude i skoven, og mener, at det skal stoppe, det skal høre op, galskaben må have en ende her, så skal man forebygge tømmermænd, eller så skal man, når man har tømmermænd, er det til, når man har, eller er det, når man skal forebygge? Det er, når vi forebygger, og vi er på festival, så ja, vi skal forebygger. Jo have noget at drikke. Så alle har en liter mælk med, og krispulver, når de går ud i byen og drikker i Skanderborg. Det er jo fantastisk. Ja. Og ellers kommer man ned til os, og så kan man købe det. Det koster 600 kroner for sådan en lille bitte glas lakridsmælk, og det er det hele værd. Tror du ikke lige, du har rimelig rundhåndet sukker der? Måske vi sparer lidt på sukker. Men det er simpelthen, når man skal forebygge tømmermænd, så handler det om at få noget mad i maven. Det er det ikke dig, der altid står med sportskrop om morgenen tidligt, og ser pisse smuk ud, og så... Ja, bevares. Og så fortæl os, hvor sundt det skal være, og du har lige spist et blomkål, du ikke vil dele med andre, det må du undskylde og sådan noget. Jo. Og nu står du og hælder sukker ned i mælk. Ja. Ja. Hvad fanden er meningen? Det er fordi, vi er på festival, så der gælder ikke de samme sundhedsregler på festival. Og du står selvfølgelig sammen med mig, som er et tempel af sundhed og velvære. Ja, du har da også lige spist din blomkål, har jeg hørt rigtig. Hvis ikke så meget fejl. Men det handler om, når man skal forebygge tømmermænd, det er, at man får lidt at spise i løbet af dagen. Ja. Små måltider, fornuftigt. Man får drukket noget væske, noget vand, ikke alkohol. Og så er man egentlig klar til bare at gå amok om aftenen. Har du nogensinde været på festival? Nej. Aldrig. Fordi er det der med små fornuftige måltider i løbet af dagen, og huske at time det, og det er... Jeg har altid lige sådan en dåse makrel liggende nede i mit telt, som man siger. Værsgo, her er et glas kakaomælk. Er det kakaomælk eller lakridsmælk? Ej, nu har du lige strammet op. Han er stiv! Det går hurtigt. Det er rigtigt. Det er lakridsmælk. Alternativ til kakaomælk. Skal jeg sove lidt nu, eller? Det kan godt være. Er det ikke meget godt? Altså, undskyld, der står to kameraer, der ikke efter kigger på mig. På godmorgen, der må tjene altid, at det smager godt lige meget. Hvad fanden, det, er også, det er også på TV2. Det her Skanderborg, mine damer og herrer, der siger tingene, som de er. Ja, det er præcis. Nå, men hvad siger du? Jamen, altså, det smager jo... Det smager lakrids. Der kan godt komme lidt mere lakrids i. Det er super nemt. Det er mælk, det er lakrids, det er sukker. Ikke for min skyld. Men det smager som en blanding af en drikkejoghurt, og så, hvad hedder det, og tyrkisk peber. Ja, og med lidt vodka bliver det rigtig godt. Men altså, det kan man også komme i. Det kan man. Men altså, mejeriprodukter generelt... Er der nogen på publikum, som har lyst til at smage den dejlige lakridsmælk? Ja, vanlig... Mælket ud af den dejlige lakridsmælk. Ja. Jamen, så kom herop. Vi får og få og smag. Prøv at se igen så tager du... Værsgo. Er der mere derovre, bitch? Ja. Jamen, lad os da få fyret op for det pis der. Jeg har bare ikke så mange kopper med. Det går skidt. Nej, så må I dele lidt. Bare komme med hænderne. Ligesom i kirken. Kan vi komme heldigt i det her, måske? Okay, men altså, mejeriprodukter generelt er meget godt, især sådan noget... Holm, han er altid forberedt. Han har taget sit naturpizar med. Og det er altså... det er dejligt. Jeg får lige en kop her. Der, bitch, jeg tror, der er en kop her også. Ej, det er flot. Er der nogen, der skal drikke af Claus Holms naturpizar? Ja, den dejlige, dejlige lakridsmælk. Ikke brugt. Jeg tænker umiddelbart, når du står med den lakridsmælk, bitch. Hvis den ligger lidt i teltet, får vi så en dejlig lakridsost?
Ja, det gør den. Den skal bare ligge et par dage ved de der 40 grader cirka, som der er i telt. Så har vi en dejlig surmælk måske først og fremmest, ikke? Og så er der nogen, der lige skal have et shot eller krisens mælk? Jeg synes, vi fører dig frem i øjeblikket, ja. Herovre, jeg står her, den her som der. Rene mælk. Sådan der. Det men, mine damer og herrer, der er jo andre på scenen her. Ja, ja, det er det. Vi har været i gang i et kvarter, mand. Hvis det var løbet jeres øje forbi. Ja, og så siger vi tak og går til reklamer. Her, hold. Ja, god aften. Hold da kæft, det dufter godt, det der. Det her, det er det, vi kalder en party. Nu snakker vi. Party-uarty-grød, ikke? Party-grød. Ham der, hvad fanden, han kommer jo også her. Han kommer til at spise den, inden han skal på. Party-uarty, duarty, eller hvad det hedder. Hvem er det? Ja, det er en af de der rapper. Husk smager det her? Der er tydeligvis helt bag om dansen. Men der. Du også, ja, men det er det, vi bedst kan. Gå bag om dansen. Lige præcis. Simon Juhl, det her, det er must på flaske. Og ja, så kigger man på det og tænker, hvad ligner det? Det ligner utrolig mange penge for... Lige præcis. Ned i med det her, og det er sådan, man gør. Og det er, som Christian Bist, han har sagt til mig rigtig mange gange, man skal tænke ind i boksen for at tænke ud af boksen. Men skal man ikke også lige huske at smage på tingene, tænker jeg? Jo, det er tis. Smager det godt? Det er dejligt tis. Det er dejligt tis. Ej, men vi er på det er smukfest. Det er det godt. Det her, og så har vi taget den her mysli. Det er havets mysli. Der er tang og blomster i. Så gør vi sådan her. Det tager pis. Ja, jeg tager ikke pis. Prøv at se. Hvor står det? Der er tang. Og der er blomster. Prøv at se. Men det der, det ligner umiddelbart en kælde i en hasselnød. Ja, det er det også. Det er selvfølgelig også i, ikke? Og det kommer også fra havet. Og det kender du ikke, eller hvad? Det er sådan nogle bækalfer, der danser ned under sådan nogle store sten. Så de kokke. Ikke? Og så kommer de op om aftenen, og solen er gået ned. Så tager de hasselnødderne med ned i de der små, du ved, så bup, siger de, så ligger de dernede. Havnødder er noget, jeg betaler utrolig meget for hos en professionel dame på Vesterbro normalt. Men jeg tænker, hvad hedder det? Vi er også stadigvæk ude i forebyggelsen. Ja, fordi, og nu er jeg nødt til at sige noget, der er helt alvorligt. Kan I høre, hvad jeg siger? Fordi jeg har lidt på fornemmelsen på, at jeg har taget min mikrofon af. I stedet for, at man går ud og fylder sig med pappizza og hvide brød, ikke? Hvad sker der så også? Så får man ondt i maven. Så får man det dejligt. Ja, så bliver man stor og opsvulmende. Men hvis man nu, ikke ligesom dig og mig, men hvis man nu som Christian Bitz. Men det er, fordi han går med korset. Men når man spiser grød... Det gør jeg også. Ja, det gør jeg så også. Men når man spiser grød, og man får det ned i maven, så får man en masse mange proteiner, og man kan køre noget skyer på. Så siger den 1-2, så står den altså som hegnspæl, og så kan man drikke rigtig meget, fordi det der grød, det suger øl, ikke? Og så siger man... du til mig, du har to pikke? Ja, det har jeg. En fortil. Mine damer og herrer på Skanderborg, som nåede det første, 2012. Claus Holm, han har to forplantningsorganer. Ja. Giv en stor hånd for det, mine damer og herrer. Jeg kan godt sige alt sammen det her. Og derfor er det nok værd at komme herned hver dag. Hver dag. Men, fordi det er det tætteste, de kommer over her. Nu får vi jo prøvet. Ære være Claus i det høje. Til hans bare... magten og smagen og køkkenet, de er levet. Amen. Ja, du godeste gud, nu har jeg aldrig. Bare kald mig Claus. Hvad hedder det? Jeg tænker, at så, det... grød, er det ikke lidt gammeldags? Nej, Simon, for fanden. Jamen, det er en ny sort, ligesom over i Wunderbar, der har vi kassettebånd og ved hende der, du engang var med i hende der Whitney Houston. Det er det nye sort. Grød, kassettebånd og Whitney Houston. Ja, Whitney Houston, det er det, man kommer skrald i, når man har meget af det. Men hvad hedder det? Nå, det er... Ja, en sort sæk. Men... hvad hedder det? Jeg tænker bare, hvad hedder det? Grød, altså det er jo blevet så farligt populært, men er det ikke lidt Kajsens nye klæder? Nej, overhovedet ikke, fordi det der, du kan købe sådan en pose grød her for en 25 kroner, og så kan du købe sådan en for en 10 kroner. Så er det samme, så er der faktisk mad i 3 dage til 35 kroner. Lever, er det rigtigt? Lever grød. Bum. Er det rigtigt? Bum! Se, det er mine piger, der ser den. Det er nogle af dem, der ser mig til daglig. Er det rigtigt? Ja. Den ene er helt rød i hovedet. Ja, det er fordi hun er genert. Nå, okay. Klaus, men nu handler det om tømmermænd, ikke? Og det handler om at forebygge tømmermænd. Det er lige gjort. Ja, når man skal ud og drikke, så det er det jo grød, vi skal have, ikke? Vil du smage mit pissar? Ja, tak. Har vi noget, skal jeg bare hælde det? Ej, så er lige... Skal man, er der ikke nogen skeer? Nej, det er fint. Det bor vi ikke. Det kører vi ikke med. Høft, det smager godt. Der er syre, der er kalk, og der er grød nede i mausen. Hvad siger du så? Er der kalk? Og ved du hvad? Hoveddelen af det her, det er byg. Og hvorfor er der byg i? Det er fordi grisene spiser byg. Og hvis grisene ikke får ordentligt byg, så går maven i stykker. Og hvad sker der, hvis vi ikke får byg på en festival? Så går maven i stykker. Så stopper toiletterne, og så bliver Claus Holm sur. Så derfor skal man spise byg. Har du nogle spørgsmål? Hvornår begynder det at smage godt? Tak. Det smager pisse godt. Altså, nu spørger jeg så ernæringseksperten herovre. Ja, tak. Nu blander vi jo forholdsvis meget sukker i. Nej, der var ingen sukker i her overhovedet. Det er løgn. Det er da rigtigt. Det der, det der frugtsukker, det er overhovedet ikke det samme som det her junk han har der. Nå. Nå, så frugtsukker er meget bedre. Nej, det er det ikke, men det er frugtsukker, der er det godt. Jeg lærer og griner og peger. Hvad hedder det? Men det er fordi, jeg kun er udlært kok. Det er vigtigt, når man drikker, at man får kok. Både noget sukker og noget salt, så man holder sukker- og saltbalancen på toppen, og så selvfølgelig masser af væske også. Men så hvis man skal være helt sådan nøgtern, hvorfor er det så, vi får lyst til at æde det der fantastiske mad, som man hiver på vej ind fra byen?
Det der sker, når man drikker, det er, at ens krop er faktisk, eller ens krop bliver dehydreret. Altså, alkohol er simpelthen med til at trække væske med ud fra cellerne, og det gør, at ens krop er dehydreret. Og så får man naturlig lyst til salt, junk food, og når man får lyst til salt og spiser salt, så bliver man tørstig. Det er super smart indrettet. Kroppen er indrettet, så det spiser salt, så drikker man vand, og så bekæmper man lidt tørmænd, og man bliver ligesom rehydreret igen, ikke? Det smager pis godt, det der, Claus. Ej, Simon, jeg elsker dig. Du kræfter med en flok. Prøv lige at høre. Er der nogen, der skal have noget müsligrød? Med most og lakrids? Det okay, smager det er meget mærkeligt her. Nogen, der skal have lakridsmælk med tang? Og grød kogt med kan tis? Kan du se, hvordan de løber til scenen? Det er jo... Med her, kom op og få en smagsprøve. Kombardo. Det er faktisk ikke så tosset endda. Det er et tilløbsstykke der. Jamen, Simon, du smager most lige havmysli. Som Neptun spiste, eller er det havet og skønt? Er det Sebastian, lige nu? Sådan. Er der nogen, der også mangler? Er der nogen, der skal have det full monty, som både er lakridsmælken og havmyslien? En til hver hånd. Nej, det var sgu lakridsmælken. Vil du have mysli? Men så får du begge dele. Ja, vi kører. Så er der service, Simon. Så er der service. Ja, tak. Så er der service. Ja, tak. Nå, vi har service igen. Nogen, der skal smage lakridsmælk? Lakridsmælken. Mysli. Så går jeg ind foran kameraet. Det viser min mange år erfaring med TV. Jo, tak. Vi har masser. Er der mere lakridsmælk? Nej. Det er den sidste fejl, tror jeg. Lakridsmælken er død. Men her er der altså havmysli. Vi laver mere lakridsmælk. Og her har vi naturlig pessar. Det kan jeg godt lide. Og så er der... Og det kan bruges som pessar senere. Ja. Ja, der var en sød pige, der spurgte, om hun må tage til sin veninde efter at sende naturpessar. Så deler man. Det er sådan festivalen indrettet, Claus. Ja. Det er smukt. Der er mere mysli her lavet af tang. Og havnødder og byg. Er der nogen, der skal smage? Det er dumt. Og æblemost. Og masser af sukker. Det smager altså godt. Der er ikke sukker i. Der er noget andet, der hedder sukker. Der er frugtsukker. Og her jeg har den sidste. Den har jeg selv anrettet. Hvem vil gerne have den? Ej, det gik så ikke så godt, Claus Holm. Kom du bare tilbage, ven. Kom nu, hjælp Claus. Ja. Jeg ved godt, I ikke er så kendt som de to andre, men det er kraftedeme meget andre. Og Claus har taget sin søster med, kan jeg se. Hvorfor? Du har to, har du lige fortalt os. Ja, to. Ja. Det er det tætteste, du kommer fra. Du er penis i stereo. Nå. Men jeg kan også godt se, der står noget andet her på bordet. Hvad tror du, det var? Ja. Jeg har ikke pikket ud på fingrene. Nej. Det var bare ikke, hvad jeg hørte lige før. Ja, der står her på scenen, på de flotte bræt, så står der anrettet... jeg kan i hvert fald kende to skiver råbrød. Jeg kan kende noget, hvad hedder det, noget gulerod med noget tranbær i. Der er pølser og flæskesvær, og så er der noget kylotte, og så er der hummus. Nej, det her det er bullifylde. Det er godt. Det her, så, det er så rart, så hver eneste morgen, så gør vi sådan her, så smager vi det lige til. På lidt, så kommer børnene til, hvis de kalder af på det. Det her, det er, hvad Christian er bygget af. Det er, sig det så. Hummus! Det ryger lige i pisken, det har engang sagt på TV. Og det er den pisk. Har du det? Ja, den indeholder nogle aminosyre, som fremmer dansen af mandlige kønshormoner. Og faktisk også produktionen af sæd. Så hvis man har problemer med den del, så er det altså hummus, for det ryger lige i banditten. Er det så her, vi skal lave en reklame for jeres båd? Ja, fordi vi laver hummus hver dag. Frisk sæd i sprøjten, så kører man hummus ved Ibiza-holden. Okay, så hvis der er nogen, der har planlagt at lave en bukakafest lidt senere i skoven, så kan I komme herop, og så har man i hvert fald... hvor meget... Hvad vil du skyde sådan en her? Den øger med? 80%. Og jeg kan godt sige dig... Altså på mit visitkort, der står der, jeg må ikke komme på en gang, for så knækker jeg nakken på pigerne, og det er fordi, jeg spiser hummus. Er det rigtigt? Og det er det der sygsing. Er det sådan en her? Det er sådan en der. Hver dag? Det er, ja. Eller flere gange om dagen? Så du gør den her, du tænker, nu kommer jeg, så går du lige sådan, så går du et skridt tilbage. Så siger du, du kommer kanonen, wuff, og det er med garanti børn om 9 måneder. Har du nogensinde været gjort det, hvor hun ikke løb? Ja. Har du? Ja. Det tror jeg ikke på. Der var hun også bundet men, fast, ja. Der stod men altså, så, det smager godt, det der. Så skal man have skudt sin elskede en pjerretmaske med høj hat og kaffe. Så er der altså noget med at komme op og så få hældt noget hummus i hovedet. Men husk det, det er hummus, der var i frem. Nu synes jeg, det bliver meget, meget sådan... relateret til det mandlige køn. Ja, det er også os. Hvad gør det godt for os kvinderne? Indsæt. Overhovedet ikke noget. Bliver de dybere eller strammere? Nej, der skal man tænke... For de kortere patter, hvad sker der? Ej, vi er kortere patter. Kortere, det er for meget lange. En meget lang barm. Hvad gør de godt for? Mørkt, ikke så godt for pigerne. Mørk chokolade til pigerne. Det øger sexlysten. Det har vi her. Det har Claus Holm. Op på hummusen med det mørke chokolade. Og det mørke chokolade indeholder også noget fedt, som kan være med til at give en fastere barm. Det er ikke chokolade, det der Claus. Ja, da. Nej, okay. Det er forkert. Forkerte plade med, men det hjælper også på damerne. Hvad hedder det? Så hummus til mændene, mørk chokolade til pigerne. Okay. Det var jeg klar over, jeg havde glemt det. Eller, så, det var, så, men... jeg er til synligheden mest pige. Ja. Men det har vi også tænkt over, det taler vi om ude bagved. Ja, det er fordi, du har taget på mine bryster. Ja, og det er jo dejligt. Næsten lige lange. Så der er jo også mere på skærebrættet fordi her. Nu, det er på paletten. Fordi, ja, på paletten. Vi har sådan en smagspalette her, ikke? Jeg ved ikke, om I kan se på skærmen. Kan vi se på skærmen? Det er smukt. Der er det er meget smukt. Hvad er det for en pølser, vi har her? Det er kyllingepølser. Fy for satan. Nej, det er lækkert. Fordi det her,
Ja. Spis den ikke? Nej, du kan ikke spise kyllingpølse. Jo, fordi det er... Det er ligesom at sige, der findes kalkunbækkeren. Fuck det. Der er flæskesvær. Det kender jeg. Nej, det her, det er kyllingskin. Hvor får du dine kyllinger fra, Skipper? Prøv lige, det her, det er verdens bedste. Kan man med fordel lige gøre sådan her? Ja. Det kunne man godt, ja. Hallo. Sådan. Sådan der. Der er en lille snack. Mama, I'm coming home. Hummus og flæskesvær. Det jeg har tror, vi jeg tror ikke, du skal boden. Spise mere, fordi din fisk er ikke så langt som vores andre. Det kan godt, at du kommer galt sted. Okay, det er... Kan man købe nede, ja? Ja. Ja. Og det er lige hernede, det er lige rundt om hjørnet. Men jeg kan lige have lov til at er sige... Er der nogen, der lige skal smage flæskesvær med hummus på? Ja. Ah, min folk lov. Åh. Ej, kom herop, hvis I vil smage flæskesvær med hummus på. Må jeg lige bede om noget? Jeg skal lige have noget på rugbrød. Ja, racister. Hvad? Det er godt. Så kører det. Det er meget godt, det der. Så prøver jeg kyllingpølsen. Det der, det er en kyllingpølse med ramsløg. I naturlig tangtarm. Jeg havde sådan håbet på, at du sagde tofu. Ah, det er okay. Okay, det er kraftedeme godt. Jeg har selv stået og stoppet dem her over skoven i natten. Det er skidt på, jeg siger, det er okay. Det er da bedre, end det var dårligt. Ja, det er rigtigt. Det var ret i. Men... Og flæskesværende. Det er jo gode. Det er godt. Og Simon, du slipper, så jeg ikke stikker dig mave med. Ja, det er faktisk meget godt, at man får noget salt igen, når man drikker. Og så er det vigtigt at huske på, når man dingler i seng i aften, pattestiv, så skal man ikke have noget natmad. Nej. Sådan er det. Hvad? Ja, det er en myte, at man skal spise. Sådan er det, jeg er ked af det. Men når man spiser natmad, så vil alkohol blive optaget langsommere i kroppen. Og så vil man faktisk være mere fuld, når man vågner dagen efter, og dermed også flere tømmermænd. Må jeg lige have lov til at sige noget om det her forebyggelse med tømmermænd? Er tid til det, inden vi går til reklamer? Ja. Prøv at se, at man tager et stykke rugbrød, ikke? Og så tager man sit hummus og smider på. Det gør vi lige igen. Sådan her. Og det er, hvis man nu ikke er til grød, og man har alt for travlt, så smager man lige derud. Så tager man og lægger en lækker lille råkost med lidt syre i på her, bum. Og så tager vi lidt, det kunne være skinkekød, det kunne også være jagerborg, det kunne også være kalvekød, som i det her tilfælde. Er det gylotte? Det er det. Det er det. Det kan. Et herremåltid. Jamen prøv at se her. Så det, jeg vil sige med det her, det er jo, at når man så laver sådan nogle små harbere her. Små harbere? Ja, så kan man gå og spise. Prøv lige at se her. Nu er vi meget små. Prøv lige at se, hvor smukt det er. Jamen det er, fordi jeg ved, at Simon han dingler lige ud til kanten lige om lidt og siger, hvem skal smage en amagermad med? Og det her, det er også... Hvem skal smage en amagermad? Nej, men det her, det er lidt en amagermad. Men det her, det er sådan en form... Jo, det er der. Nej, amagermad, det er vildt og så skal der vildt brød i bunden, ja. Nej, ikke i min. Nej, men du er heller ikke for mig. Jamen, du ved det ikke, hvad en amagermad er. Det er dig, der siger det. Ja, og det er mig, der siger det, at jeg er kongen, jeg bestemmer. Det der er en rugbrødssandwich, godt. Nej, det er det ikke. Det er en amagermad. Nej, det ved jeg godt, det ikke er. Det er klap sammen, og det er de små rytter. Men sådan nogle ting her kan man også spise herude på festivalen. I stedet for at gå og spise hvidt brød hele tiden, og man ikke vil gå glip af en festivals musik, så kan man spise det der, fordi det går også ned i maven sammen med grøden. Går du stærkt, Simon? Nej, jeg er fuldstændig fantastisk enig med det. Med dig. Er det sådan så, at vi skal... Er det sådan, at vi lige skal lægge det op på den her plade, ja. Og så, ja, så prøve, at vi kan servere det til folk? Det synes jeg, der skal. Hvad er du ude af slagt, eller hvad? Jeg siger, nej, tak. Helst ikke. Nej. Så meget kan jeg ikke lyve. Mine damer og herrer, en lille harper. Det er rugbrød med hummus og en lidt råmarineret råkost med tranebær, og så er det lidt kalv, og så er der flæskesvær. Er der ikke nogen, der har lyst til at komme op og prøve at smage det her? Det stikker der fandme i maven. Så kom op og stå. Værsgo. Prøv at se, hvor vildt det er. Hold da kæft, Claus. Og der, man kan tage lige så sådan et stykke flæskesvær. Det er ikke et tosset, det der var. Helt dårligt. Simon, bare du ved det, ikke også? Så står Christian og filmer en røv nu. Det gør han altid. Ja, det gør han altid. Det bliver dyrt. Det skal lidt længere væk. Der er en tilbage. Ja, han kommer der. Tak. Sådan der. Er det godt? Det er flæskesvær. Tag det. Gør det. Du kan vi fejle nogle ting, nogle kunder over i butikken? De spiser... Nå. Hvad hedder det? Når du ikke skal stå heroppe på scenen, kunne du så tænke dig at komme over og være vores lille bossboy? Så kan du rende rundt med sådan en til eje. Jo, vi giver godt. Nu skal jeg også lige ind på noget andet her. Hvor mange har sådan her med på Skanderborg? Hånden i vejret. Der er to indtil videre. Der har lige været nogle stykker. Herover kan vi lige filme herned, så kan vi se, hvor mange har sådan her med på Skanderborg. Kan I se op på skærmen? Og jeg tror altså lige, vi bliver nødt til at gå over til hr. Holm og spørge, hvad det lige præcis er, han har taget med i den her. Så lad os da stille os her. Holm, hvad det er en værktøjskasse jo. Ja, det er min foodmate. Og den tager du ingen steder uden? Nej, jeg har den altid med. Om det er Caroline Flemming eller det er hos din ex, så har jeg den altid med. Det er fantastisk. Og når du så kommer ind... Hvad? Din mor. Hvad hedder det? Nej, hun er ikke mere. Jeg vil lige sige, det er hun, men jeg må ikke snakke med mig. Det skal du ikke bestemme. Hvad hedder det?
Jeg tænker bare, hvor mange mennesker tager afsted uden safran, hånden i vejret. Der er alligevel nogle stykker. Men hvorfor skal der altid være safran i sådan en her? Ja, det er fordi, at det er jo det, du sagde. Du sagde det der lange ord, det er et slags euforiserende stof, ikke? Ja. Det er ligesom, når man er i Vietnam og tager det der ind i gymnasien. Opium? Ja, lige præcis. Og der har jeg jo det her til at tage den grimme smag med. Hvad er det? Er det en lipgloss? Det er lipgloss for kokke. Så afspritter vi, og så kysser vi. Ej. Til både det øverste og det nederste. Ja. Ja, det er. Men jeg vil sige, sådan en taske her, der har jo de fem smage. Der har jeg surt, sødt, salt, bittert og umami. Okay, lad os få et eksempel på surt. På surt, der har vi hernede. Kan du se her? Bunden af tasken er lidt sur. Nej. Der har vi det her. Det er det sådan en sur olie. Delfintis. Ja, det er fintis. Og her, der har vi, ja, det er faktisk delfintis. Og her, der har vi fisktoast. Hvis jeg lader ud over dig, du går hjem til din mor, så siger hun så, Simon, har du været i Polen igen? Det lugter af... Jeg har lige bestilt lejlighed i Polen. Mm, det er det umami? Ja, det er umami. Og hvad er det helt præcis, det der umami er? Umami, det er en stimulans, der rammer din tunge midt på. Woof. Så springer det. Det startede med, at i 1904, der var der en lille bonde, der hed, ligesom IKEA, han hed bare Ikeida. Fik du den? Ja. Det er lejmor, så bliver man ordblind, det må man ikke. Nej. Når man sidder der, og han er medicinmand, eller sådan arbejder, så sidder han hver dag. Jamen, så sidder han hver dag og får den her tangsuppe, og så sker der noget på hans tunge, og han kan ikke finde ud af, hvad det er. Han er naturlæge også. Ja, så. Så han sidder og spiser tang, og det rammer ham midt på tungen. Og det er det, vi længere tid ender kender som MSG, det der, hvad hedder det, farvestof? Mononatriumglutamat. Lige, tak, det er farvestof, det er en smagsforstærker. Ja. Umami er smagen af kød, smagen af proteiner. Smagen finder det meget i... Fermenteret protein. Ja, smagen af... For eksempel tid i køkken, en kødsovs, som der har stået for eksempel en dag, fordi man ikke kunne spise op, den smager bedre dagen efter. Det er fordi proteinerne ændrer en lille smule struktur, så det er for hele retten til at smage mere. Også noget som soja. Ost. En ost, der er lagret, smager ikke nødvendigvis bedre, men den smager af mere. Ja. Og det her, det er så det søde, og det her, det kunne være det salte. Kan du se det? Yes. Så er vi hele vejen rundt. Og der er også nogen, og det her, det kunne være det bitre. Min chokolade. For eksempel chokoladen i en chili con carne, som Christian ret nok siger, hvis man laver en kødsovs eller en chili con carne. Det er også umami, og så putter til dagen efter og putter endnu mere chokolade i, så siger der bare chibang. Er det rigtigt? Fordi den får noget bitterhed. Lige præcis. Så man kan ikke komme den lyse pollenchokolade i chili. Nej, det kan man ikke. Vi skal op og have noget. Det der sker, når man får det der umami, det er at hele munden den bliver stimuleret på en gang. Hele munden bliver stimuleret på en gang. Ja, det kan vi godt lide. Penis er umami. hvad hedder det? Og Claus har to. Yeah. No wonder. Så jeg dobbelt op på umami. Og det er de ting, som sådan er basis at have med. Ja. Okay. Så er der selvfølgelig sådan noget som salt også, sikkert. Jamen, der kan jeg jo simpelthen bruge det her. Der bruger du bare soja. Ja, lige præcis. Der er soja i salten. Eller tang. Så lægger jeg mig lidt til notits, at du har snor med. Ja, det er til senere. Det skal du ikke. Nå, den tager vi, det er nede bag. Og så tænker jeg, en pensel. Jeg kan lige så godt sige dig, jeg vasker mig aldrig nede for neden. Jeg børster den. Du er en svamp. Ja, det er ligesom kantereller, lige præcis. Du er en fin svamp for neden. Hvad sker der, hvis man putter kantereller i vand? Så svulmer de op til dobbelt størrelse, og ja, det er ikke godt. Det er derfor ordet svamp er der. Tag det, vi lærer. Her så er der... Det er wasabi-pulver. Det er wasabi-pulver. Ja, det kan jeg godt lide at bruge. Det er universalt. Ja, men det er det, jeg bruger, når jeg drysser. Når man drysser? Ja. Vi har jo taget en mærkelig drejning, det her, i det hele taget. Det er jo det synes jeg bestemt ikke. Nej, jeg synes jeg heller ikke. Jeg synes, at det er virkelig på sin plads at blande... det voksne kønslivs glæder med det at forpleje sig selv rent fødevaremæssigt. Det bliver gjort alt for sjældent. Og der er I jo altså tak. Simpelthen noget af det fineste, man kan finde ind for det. Nå, jamen, i stedet for at bruge det, så kan Camilla plump på dåse. Du må ind i røven! Så kan man gøre sådan her. Hvis du gnider hårdt på dåsen, så kommer hun. Nej, det gør hun sat med. Jo. Nej, der skal du. Nej, jeg tror, hvis du skal det er ligesom lampe. Et Camilla Plum op og støde, så skal du have to forholdsvis store trankdyr igennem stikkelsbærkrat for fuld gardiner, og så skal hun skoldes med langtidsbaserede ukurante kødstykker. Prøv at se, du kan se, der står en stavn der, også. Hvis du gnider på her 5 minutter, ja. Og så sætter over skoven, så får jeg utrolig lange flade patter. Så kommer der sådan en stor sky op, og så kan du ønske 3 ting. Camilla, hun er usødvig. Ja, det er jeg sikker på. Gør du det? Ja, jeg går lige. Jeg har været sammen med eller, du ved, jeg var sådan et kursus. Hvor vi lavede noget med krydderier. Godt, så blev vi med det der. Ja, så har jeg godt... Fugtighedscreme. Ja, præcis. Det sviger så dejligt i enden. Vil du prøve? Jeg har fyldt. Der er ikke plads til mere. Du har jo hældt både alle stjerne ind i, så vil det altså være. Det har jeg. Jeg tænker, hvorfor skal man have sedler, som man sætter på døde menneskers tæer med, når man laver mad? Ja, men det er fordi, at som Christian Bitz og mig, vi siger, vi går aldrig tilbage til en fuser, så vi sætter altid lige kort og siger, her har jeg været. Det er retterne, ja, selvfølgelig, der taler om her. Og så har vi her mod hård hud, eller hvis man skal barke et træ.
Det er jo meget så i de her nordiske tider, hvor vi bruger Noma ting og sager, så går vi jo i naturen og finder de ting, vi skal bruge. Kan du huske det? Ja. Godt. Så hvis man lige skal bruge noget fra barken, altså sådan en træ, så kommer sådan. Så får man lidt bark med. Ja. Og der tænker jeg jo, Bitch, nu er vi jo her i de her fantastiske omgivelser. Ja, tak. Mildestalt naturligt. Der er både græn og løv. Yes. Og så er der jo en stor sø herover også. Og ja. Jeg tænker, som Holm lige er inde på nu her, der er jo en fuldstændig vanvittig trang til at komme alle mulige ting, der forekommer naturligt i naturen, ind i vores mad og vores spisevaner. Ja. Vil man trygt kunne finde noget her på pladsen, som man tænker, wow, flis, mums, grød. Er der noget, man kan tage ved ferskvandssøen, der burde stå vandmynte, skovsyre og ramsløg måske endda? Jamen, jeg synes jo, alle, der dykker ned, fortjener en eller anden form for belønning. Eller... Det er pæne, mand! Ja, jeg vil heller ikke være det. Mine damer, og er der herrer der også, jeg tror? Men der er masser af ting at finde, uden at jeg vil gerne henstille til, at man bare pattestiv går ud og siger, hov, skovsyre. Nej, det var bark. Altså, man skal lige vide, hvad det er, man plukker, før man putter det i munden. Okay. Og man, ja. Og man men det er jo ikke altid, man gør det, Christian. Og det, de der er mange smukke ting, og garanteret også ude i søen og sådan noget, men jeg tænker bare, man skal lige vide, hvad man gør. Tror man kan få det der havnede ude i søen? Det kan være, hvis du spørger pænt. Hvis du spørger nykken, der sidder og spiller violin herude på vandkanten. Jeg tænker bare, at hvis der nu var, at man fik lyst til at lave sushi af noget, man fangede derude. Jakob Havgaard, for eksempel. Jeg vil skyde på, at hvis du spiste et stykke af Jakob Havgaard, så vil du være fuldstændig væk fra dørtelefonen. Ikke kun den her Skanderborg, men næsten fuldstændig resten af de år, du kan gå på Skanderborg, vil du have en fest, hvis du spiste en lille smule af Jakob Havgaard. Nu vil jeg gerne sige noget helt seriøst, for jeg har aldrig været på Skanderborg Festival. Nej. Det er første gang, jeg er her. Skam dig. Så, ja, men velkommen til. Velkommen til, Christian. Og jeg tager mig at drikke mig fuld i aften, når vi er færdige nede i restauranten, og så går jeg ud og finder noget mad, og så fortæller jeg i morgen om, hvordan det har været. Ja. Og jeg laver det. Hvis jeg ikke er her, så er det fordi, jeg har diarré, og så kan jeg ikke komme. Og så var det ikke godt. Men så kommer jeg. Så laver jeg det mad, du finder. Så kalder vi det nye nordiske køkken. Det er det nye nordiske køkken. Den vandrende pind går i skoven. Ja. Mine damer og herrer, det har været en fornøjelse. Når jeg for fanden, hvad jeg har du? Jeg vil bare gerne vise det her, fordi vi er de eneste i Danmark, der har det her låg. Som er, det er noget Kim, så har lavet det. Sjældent jeg anbefaler peanuts. Men det her låg, og hvis der er nogen, der sælger øl i nærheden, så må I se nu, fordi det her, det skal I simpelthen opleve. Det her er et peanuts-låg, så når man køber sin fadøl herovre, så har man sådan en pin, man kan komme op og købe det ned hos os. Det koster så 1200 kroner. Det har man med i lommen, og når man så dingler ned til koncerten med de eneste to, så kommer man lige sit låg på. Ups, så kan man ikke spille. Og når man så står dernede, og det kunne man så godt, er det ikke smukt? Og når man så kommer ned, ikke alene har man ikke spildt sin øl, man har minsandten også peanuts i låget. Det er den smukkeste opfindelse, der nogensinde har lavet, og jeg kræver, at den kommer på samtlige festivaler fra 2013. Her er det. Peanuts-låget, mine damer og herrer. Og det får det største bifald i dag, mine damer og herrer. Og herre Holm. Ja, tak. Og Simon. Og jeg hedder Simon, og jeg håber, at vi ses lidt senere kl. 7. Der kommer der den blå time ned. Men de her to herrer, de vil flankere mig her hver dag. Så hvis man trænger til en dejlig smagsprøve på noget nyt og spændende, og måske noget, som Claus har haft inde i kroppen, jeg ved det ikke, så kig forbi. Det har været rigtig, rigtig hyggeligt at starte med jer her i dag. Men, må vi sige noget til sidst? Velbekomme, ja. Hvad skal I sige? Ja, det der med, du plejer at sige om jyderne. Det er bare noget, man siger her. Jeg har fået det videre. En lille, fin, lyshåret pige fra Esbjerg, som sagde til mig, hellere skide det ud, end at smide det ud. Og det synes jeg er et fint citat. Det kan jeg gerne lukke med. Prøv at se, hvordan Madland ser ud. Jamen, det synes jeg, der er glimrende. Så med det, hellere at skide det ud, end at smide det ud og samle op og vise det igen. Mine damer og herrer, tak for i dag. Til videre. Og have en rigtig, rigtig god dag. Og husk at spise bare lidt sundt. Ja. Tak for nu.